Okay, lad os finde ud af, hvor Rhino blev af. Ghosty, du er superdetektiv. Kan du se nogle spor? Prøv at se her! Rhino har tabt nogle flere guldmønter. Yep, noget på størrelse med et næsehorn har helt sikkert bræsset igennem her. Rhino sagde, at han planlagde at stjæle flere guldmønter. Hey, Tracy! Vis mig et kort over alle bankerne i området, tak. Tak, Tracy. Aha, der er en bank to gader væk. Klar til at pakke Rhino-problemet væk? Spin, du bruger usynlighedskraften til at holde ham beskæftiget, mens Ghosty og jeg svinger ind og spinder ham. Jeg er klar! Rhino! Du kan ikke stoppe mig, edderkop. Så krav tilbage, hvor du kom fra. Nix, men jeg skal nok forsvinde. Hvad? Nu kan du se mig. Nu kan du ikke. Fantastisk, at han kan det, ikke? Nu er det vores tur til at hjælpe ham med nogle af vores egne spiderkræfter. Jeg skal nok fange dig! Hvor bliver du af, edderkop? Er det mig, du mener? Hvad? Lad mig tage den der for dig. Sådan! Så sidder du fast, Rhino. Eller måske ikke. Giv mig dem! Jeg har hugget dem ærligt og redeligt! Det tror jeg ikke, Rhino. Grib! Spindelvæv er stød! Mine pølser er brød! Husk ketchup og sennep. Værsgo. Tak. Godt, venner. Ny plan. Vi må holde Rhino væk fra alle de folk, så ingen kommer til skade. Hvad med at lege smørklat? Ja! Herover, Rhino. Giv mig den! Jeg kan ikke hoppe så højt! Hvad? Det er tid til at give op. Aldrig. Giv mig guldet tilbage. De mønter er ikke dine. De hører til i banken. Hey, Rhino. Gæt, hvem der skyder spin og altid vinder. Hvem? Team Spidey. Okay, på tre. 1, 2, 3. Her. Wow! Jeg bliver svimmel. Stop det nu! En sejr for nabolagets flinke Spidey-hold. Nu skal vi aflevere de stjålne mønter. Jep, vi svinger afsted. Jeg vil have det guld for mig selv! Glem det, Rhino. Du har ikke en chance mod Team Spidey! Abonner for at se flere videoer. Og gå ikke glip af dine yndlingsserier på Disney Junior.